Og så er det tid til anden del af julefortællingen. Lyt med nu, hvor Else Marie Ørsted Pedersen læser op af Viola og Nissen. Først troede jeg, det var en dreng, sagde Viola. Far havde sat sig op. Den store julemand på avisen var fulgt med. Han stod på hovedet. Men så forsvandt han. Viola viste med hænderne, hvordan den lille rynkede mand var forsvundet. Ja, så, sagde far og flyttede avis og julemand over på sofabordet. Der var altså en dreng i vores have, fortsatte han og rynkede panden, så den kom til at ligne de små vindbølger på søen henne i gadekæret. Men han forsvandt, sagde Viola stædigt. Ja, sagde far spørgende og så på Viola. Så må det vel have været en nisse, sagde hun, og stampede i gulvet, så kravlede nissen på den sorte hængelampe, faldt af. Ja, det kan der vel ikke være nogen tvivl om, sagde far og ville lægge sig ned igen. Viola kunne godt høre, at far ikke troede på nissen. Det var en drengemand, sagde hun højt, og slog hånden i maven på billedet af julemanden, der lå på sofabordet. Men nu er han væk, mumlede far med det ene ben i soveland. Lotte kom frem i døren. Hendes hår pegede lige op i luften. Loftet af alt den varme luft, der havde fået, det havde fået pustet på sig. Hvorfor skændes I? Spurgte hun og så på Viola. Han gider ikke tro på min nisse, sagde Viola, og var lige ved at stampe i gulvet igen. I stedet skubbede hun julemanden ud over bordkanten, så han sejlede i sin avis ned på gulvet. Den landede oven på Lule, deres grå kattekilling, blev til et lille avistelt og forsvandt på fire ben ud i køkkenet. Hvilken nisse? Spurgte Lotte nysgerrigt. Viola blev helt varm i maven, fordi Lotte gad snakke med hende. Han stod ude i haven og var en dreng, men da jeg kom tæt på, var han lille og rynket som. Viola tænkte sig godt om. Hvad var det, den lille mand havde været rynket som? Hendes blik faldt på den store frugtskål. I bunden lå der et indtørret æble. En skål, kom hun til at sige. Nej, et æble. Hvor stort var det æble, spurgte Lotte og lod en børste løbe gennem håret. Hun så ikke længere på Viola. Jeg går min vej, sagde Viola. Hun var skuffet over, at Lotte heller ikke ville dele nissen med hende. Pas på nisserne, sagde Lotte. Der ligger en hel del under æbletræet. Viola svarede slet ikke. Hun smækkede så hårdt med døren, at far sagde et eller andet højt inde i stuen. Viola gik ned til hækken. Den store gule maskine var færdig med at skrabe uglegården væk. Hun sparkede til et lille brun-sort æble. Au, var der en, der sagde. Hun tog forskrækket på æblet. Er du en æblenisse? Det tror jeg ikke, sagde en lille spinkel stemme bag Viola. Hun vendte sig om. Der stod nissen. Han var netop så rynket i ansigt, som Viola havde husket. Men han stod på ét ben. Der faldt noget ud af den lille gule træsko, han holdt i hånden. Det var bedre, sagde han og så på Viola med sine blå øjne. Man må ikke bare gemme sig, sagde Viola strengt og rystede sin pegefinger lige foran nissens næse. Åh, sagde nissen. Viola syntes, han lød en smule flov. Du kan ikke bo på vores loft, sagde Viola. Nej, sagde nissen. En prøvede. Han vendte sig op og løftede lidt op i huen. En skrabede sin nakke. Der var slet ikke plads til en, sagde han og pegede op på det flade tag. Der kunne du da ikke være, sagde Viola forskrækket. Nej, det er jo det en lige siger, sagde nissen og stampede i græsplænen. Når en er 417 år gammel, så skal en have meget mere plads. Så gammel er du ikke, sagde Viola strengt og huskede, hvordan det lød, når mor troede, at Viola løg. Det er en vel nok, sagde nissen ejet. Så sandt som ens navn er mit. Hvad for noget? Spurgte Viola og glemte at være streng. En hedder mit, sagde nissen. Og en er sulten og leder efter et sted at bo. Han så ud mod den bare plet, der hvor uglegården havde ligget. Derude er der ikke engang et hundehus tilbage. Hvis du ikke lyver, så må du godt bo hos os, sagde Viola og følte sig ganske glad ved tanken. Sagde Mit. Han så surt på det flade tag og gned sin næse. Men så klarede han op.
Må en lave et høloft? Spurgte han ivrigt og lod sine violblå øjne stryge frem og tilbage over huset. Jeg har et dukkehus, begyndte Viola, men så stoppede hun. Mit var vist lidt for stort til hendes dukkehus. Du må vel godt, sagde Viola tøvende. Lige da hun havde sagt det, skete der noget med deres hus. Det susede ganske svagt, og et spidst tag voksede op oven på det flade. Det så næsten ud, som om nogen havde rejst et telt. Taget var den slags, der var på gamle bondegårde med halm på. Sådan havde det også set ud over på Uglegården. Det var det, sagde Mit tilfreds. Min far bliver sur, sagde Viola med store øjne og åben mund. Sådan er fædre, sagde Mit trøstende og forsvandt. Det var slut på kapitel 2. Kapitel 3 kommer næste mandag, hvis I vil høre mere om Viola og nissen.